Lige nu spisestue. Og en tredje lille stue. Et lille gæstetoilet. Og her har vi så mailsrummet, pulterummet, med en lille badeværelse. Og køkkenet. Med køkkendøren. Ud til carporten. Det er ikke meget, der er i køleskabet nu. En lidt drikkevarer. Og så et rigtig lille hyggeligt tagerum. Ind under trappen. Også til pulterrum. Så lad os gå en tur ovenpå. Herinde et teknikskab. Kosteskab. Så har vi en lang trappe her. Går vi ind på det første børneværelse. Der er højt til loftet. Og her er der også et lille stort badeværelse. Går vi ind på det næste børneværelse. Og giver vi masterbedrummet. Det er lige et sminkeskab, der lige skal samles lidt. Og jeg har også et badeværelse. Og her har vi så det fjerde værelse ovenpå. Det ekstra værelse, som bliver bygget her. Jeg regner med, at det kan være et fælles rum, gæsteværelse. Det roder sig lidt. Jeg kan forhåbentlig også lige hænge et fjernsyn på et tidspunkt. Også lidt biograf. Det var så en lille rundvisning her på Green Village nummer 7. Hej!